trælameller af den ene tekst, og den handler om at de har sådan meget dårlige forhold i deres familie, og at han får tæsk af sin far, og så får man at vide om, at hans seng er dårlig, og at træet sådan er faldt af den. Og så Parabol handler om, at de ikke var særlig integreret i Danmark i deres eget hjem, fordi de har ikke danske kanaler, og de havde kun sådan nogle programmer, som var arabiske. Og så fortæller de om, at de beder til Allah, og det var Allah, der havde bestemt, at de ikke skulle have danske kanaler. Og derfor så skulle de bede inden aftensmaden. Sproget i begge digte er meget sådan ligefrem og meget nydansk. Der er ikke så mange ord, som man ikke forstår, så alle sådan ved, hvad der står. Ja, meget ligefrem. Han bruger store han bruger punktummer, og han bruger ingen kommaer eller punktummer, og han bruger store bogstaver for at vise hans vrede. Han bruger ikke nogen rim i de to